Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Den her kan jeg godt huske. Det er 5 år siden. Den kan vi lukke med sammen. Tak for dit input. Jeg prøver at finde ud af, hvad der skete med Marete. Jeg tror ikke, hun har været ude. Hvad fanden er det med dig, Karl? Jeg tror ikke, jeg har set dig i smil, mand. Kone skrede. Min makker er død, min bedste ven, han er blevet lam. Jeg har ikke så meget smil. Så hvad fanden gjorde det her for? Fordi det er det eneste, jeg kan. Hvor meget ved du om kostskolen? Det er vel det, man sender sine børn her, når man ikke gider at være sammen med dem. Jeg tror måske, det var elever fra Griffenholm Kostskole. Lad os komme i gang! Jeg har fået hjælp dig. Hun er lige så skyldig som de andre. Kimi prøvede at sige sandheden. Hun prøvede. Alle andre holdt deres kæft. Hun har ikke fortjent det her. Jeg gør det hjemme nu. Gå for dig. Stop, snak ham. Du går for langt, Carl. Du kan sige det. Jeg beder dig simpelthen. Nej, nej. Jeg har ikke brug for det. Du har halvdelen af lige tilbage, og du har aldrig reageret op. Tænker du aldrig over livets mysterier? Vi kan redde 2 børn i dag, fordi vi fik et brev, der har ligget i vandet i 8 år. Hvad er det, du prøver at sige? Det var Gud, der sendte os den flaske på os. Du spiller din tid. Jeg tror ikke på Gud. Jeg tror ikke på en skid. Der er en chance for, at vi ikke finder dem eller Carl i livet.